Hej. Det er Polo, der løber der. Over til Boss og Chloe. Og derovre, der bakker. Nej, det er da Chloe der. Nej, det er Kenzo, ja. Brian. Og hvem har vi herinde? Det er Polo. Og det er Chanel. Bare, mens de er ude i haven, så synes jeg, at vi skal lukke af her, så de kan hoppe ud der.